velkommen til den her video. I dag der spiller vi 99 Nights in the Forest sammen med alle mulige piger. Jeg hedder Juliane, og det er Tilde, og det er Jori. Hi guys! Jeg er med en YouTube-video. Hi guys! Ja, okay, de er lidt hype over at være med i en YouTube-video. Oh my god! Nå. Ja, det var sygt, guys. Jeg føler at være med i Shaz og Mika video. Oh my god, de tror jeg er lige så populær som Shaz og Mika. Ja, præcis. Tobias, Ja. er det en YouTube Shorts, eller er det bare en YouTube? Det er en video! Okay. Tobias, hvad hedder du? Jeg vil sige, jeg har ikke lagt den endnu. Jeg ved det ikke lige nu, okay? Nå, okay, du ved det ikke lige nu, men i morgen der. Lige om 2 minutter. Ja, de er lidt mærkelige på YouTube. Det ved jeg godt. Ja, især Juliane. Hun er fandme en kukkelure lige nu. Jamen hallo, det har jeg også. Den er mega nøjeren. Det er det, jeg siger. Der er en strawberry elephant. Prøv at se, der er en strawberry elephant. Nej, der er 2 strawberry elephants. Det var det dejligt, Juri. Så kunne vi slippe for dig. Åh nej. Åh fuck. Crap. Åh crap. Jeg ved det ikke. Ej, altså, piger, I dør jo, så jeg ved ikke hvad. Skal jeg sige, hvordan jeg døde? Ja. Du har været der ved du har været hen til andet barn. Jeg blev seriøst ramt af et lyn. Tobias, du skal redde mig! Så Tobias, du har en hovedsat her, når hun er der om barn. Nej, hvad? Jeg slæbte mig. Jeg redde mig, jeg vil gerne have barnet. Jamen, den fik Tilde. Altså, det kan jeg da ikke gøre. Tobias, redde mig lige, jeg vil gerne have kisten. Jamen, jeg har bandage, Jori. Jeg kan ikke tage mit medkit. Nej, Tobias, kom her. Jeg har bandage. Jeg kan hjælpe hende, altså. Jamen, han har brugt... Nå, nu er det... Brugte han dit medkit på dig? Ja. Der er en bjørn til mig. Jeg har fået en riffel. Og i diamond. Hallo, må jeg ikke også få en? Jeg har altså ikke noget. Jeg har lige fået den. Er der en anden riffel eller et eller andet hernede? Jeg har 18 skud på. Ej, du bliver jagtet af bjørn til det. En sej kist. Jeg har fundet en guldkiste. Ja, jeg har fundet sådan en guldkist-agtig. Der var et medkit i. Nej. Jeg er omringet af ulve. Nej, fuck! Nej! Jeg har ikke noget. Nej! Nej, Jori. Ej, hallo, det kan jeg ikke gøre. Der er et medkit over ved mig. Jori, du kan godt. Så jeg har et medkit og en bandage. Der er nogle vente der, Jori. Og en frø. Kan man se, hvor I er? Ja, på kortet. Ja. Hvordan kan du så se, der er en guldløsning? Nok fordi hun var over ved mig. Så jeg har en vej tilbage. I will up up Nej, du kan tage min bandage. Jeg har en bandage. Nej, jeg har en bandage.
Ja, der er medkit over ved mig. Nej. Ja, det er jo nok Jori, så. Nå, er vi lige tilbage igen. Og vi kommer aldrig sådan rigtig ind. Kan man gå ind og se din live, Tobias? Hvad du hedder? Tobias, skal vi spille den der golf? Ja, golf. Nu spiller vi golf, guys. Nej, vi spiller højspil. Nej, fandme nej. Tobias, hvad fuck hedder du? Ja, jeg ved det ikke, mand. Nu spiller vi golf, guys. Nej, jeg vil gerne se din live. Det kan du ikke. Jo, Nej. jo. Så det må du bare lære at leve med. Golf. Woo! Golf! Yeah! Golf! Og vi starter snilt ud med 3. Bum. Tobias, kan du gøre så de kan se os og den skærm, hvor du spiller? Nej, vil jeg gerne, altså, til vil du... Hvad? Hvad for noget? Jeg tror, til det er hans dame. Så han kan andre Nej. Det er sgu da ikke det. Det er sgu da ikke noget med det at gøre. Jori, det er dig, der tror det der. Det er dig, der var sådan, du satte dig til lidt privat sammen i går. Ej, jeg er så cute.
Sådan var du. Ej, for søren, det er jer, der ser med. Ej, nej. I kan se, det ikke går særlig godt for mig. Hvad spiller I? Golf! Simulator! Ja. Og Jori, du er meget dårlig til det. Ja, Jori, du skal ramme i hullet. Dejligt. Til jer, der kommer til at se den her video. Det eneste, de ikke ved, det er, at jeg bare pranker dem. Jeg laver overhovedet ikke en livestream. Hallo, hvis I kommer til at se den livestream, som det er, at... Hallo, hvis I kommer til at se livestream, som jeg laver lige nu, ikke? Og så finder I ud af noget. Nej, du kan se livestreamen, når den kommer ud. Så skal jeg nok sige, hvad min kanal hedder. Jo, det er det. Men du kan jo ikke se det lige nu, når det er, at du ikke kan se min kanal. Hvad er det? Svar mig. Hvad hedder det? Jeg kan ikke se det lige nu. Men hallo, min redigermand Frederik, han skal også lige hurtigt redigere den først. Ja, han er min edit-mand. Nej, han... Det er ham, der lægger videoerne ud. Jamen, er det ham, der går i klasse? Ja. Tror du, jeg betaler penge for, at der er et eller andet, der redigerer min video, eller hvad? Det kunne godt være. Nej, Julian! Ej, Tilde, du ramte lidt forkert på den der. Jeg kommer i på 2 skud. Nej, kommer i holding one. Hallo! Jeg skal lige ned og finde min drik i den op. What the fuck? Jeg glemmer 4%, okay? Og jeg gjorde det på 2. Hvor står der det? Det står der, når man ryger i. Ja. Og hvis det, når I ser den der video, så hvis der synes, at jeg skal spille noget mere af det her, så bare skriv det. Vi skal bare lidt til Safer i din livestream. At hvad? Ja! Hvad var det, jeg sagde før i min livestream? Jamen, den tager du fra her. Nej, jeg skulle bare lige sige noget. Det er jo det, I kommer til at finde ud af, når det er, I ser min livestream. Må vi ikke se det? Nå, men jeg kan ikke sige, hvad min kanal hedder lige nu. Og hvorfor? Når jeg er i gang med at filme en livestream, så kan jeg ikke sige det. Så kan jeg ikke lige se det.